har startet med at blive vist rundt på Vestforbrændingen og se de forskellige stadier i affaldets vej. Så vi også en masse skrald. Vi har to små. Det er ordentligt, det er overdrevet. Så kom vi tilbage her i Waste Lab, hvor vi så selv skulle lave nogle forsøg. Så er vi i gang. Kan I hvert fald skrive, at det der, det går hurtigt? Sådan. Jeg har ramt plet, tror jeg. Vi afsluttede med en fremlæggelse. Sætte en masse tanker i gang. Det er lidt spændende, fordi man ser noget nyt. Det er fedt, og man skal glæde sig til det.